Hej, og velkommen til aftens bartenderskolen. Og vi skal lave den officielle mågedrik til mågen 2013. Med Flemming Apples, og den kommer sådan her. Stammen meget godt, hvis du vædrer glasset med en lille smule nusse. Bare sådan der. Røg det rundt. Lige giver den lidt vand, så usen bliver kædet ved. Hvid usen. Nu kører du sådan her, så det kommer på det meste af glasset. Hvilken slags vodka du bruger, det er selvfølgelig ligegyldigt, men jeg foretrækker at bruge et af de dyre mærker, der er svære at få en almindelig dagligvareforretning. Men den her, det er min favorit. Så er du vodka om. Der er sgu ikke nogen grund til at spare, det skal også smage noget. Flemming Apples, det består selvfølgelig af en olivenolie, der består af en rigtig god vodka, krydret med æblejuice. Så vi starter med at lave olivenolien. Tilføj æblejuice med god hånd. Cirka herop til. Og det er selvfølgelig vigtigt at huske, at man laver den til pandeglas nu, når det er moro. Det behøver man ikke i andre situationer. Bøn, den blå, smølfesmagen, æble, kiwi og blå agave. Og den smager simpelthen til dine tænder og hals sønder. Hælder ned, og så læg mærke til, hvordan farven skifter, mens vi hælder. Og boblerne falder ned her, så kommer man op. Helt fint. Og ned med den. Og sådan der. Man kan vælge at toppe den af med cocktailbær, en appelsinskive, en sugerør. Få alle til at smile til den. Hvad man nu har lyst til. Der er masser af muligheder. Lad os se, hvordan det smager. Og så er det bare med at komme i gang til. Husk børn.